Hej, og velkommen til Lær mere dansk. Learn more Danish. Jeg hedder Jette. Det er lektion 60. Lektion 60. Lesson number 60. Danske familier. Danske familier. I Danmark er de fleste familier kernefamilier. I Danmark er de fleste familier kernefamilier. En kernefamilie er en familieenhed, som består af far, mor og et eller flere børn. En kernefamilie er en familieenhed, som består af far, mor, et eller flere børn. Kernefamilien er et fællesskab, hvor man er afhængig af hinanden. Kernefamilien er et fællesskab, hvor man er afhængig af hinanden. Desværre bliver mange ægtepar skilt, og børnene bor så skiftevis hos far eller mor. Desværre bliver mange ægtepar skilt, og børnene bor så skiftevis hos far eller mor. Mange børn bor enten hos far eller mor en uge ad gangen, mens andre bor fast hos enten far eller mor, og så kommer over hos den anden forælder i weekenderne. Mange børn bor enten hos far eller mor en uge ad gang, mens andre bor fast hos enten far eller mor, og kommer så hos den anden forælder i weekenderne. I ferierne skiftes børnene normalt til at være hos enten far eller mor. I ferierne skiftes børnene normalt til at være hos enten far eller mor. Hvis forældrene gifter sig igen, kalder man ofte den nye mor eller far for enten papfar, papmor eller bonusfar, bonusmor. Hvis forældrene gifter sig igen, kalder man ofte den nye mor eller far for enten papfar, papmor eller bonusfar og bonusmor. I Danmark nærmer vi os en skilsmisseprocent på næsten 50. I Danmark nærmer vi os en skilsmisseprocent på næsten 50. Det vil sige, at halvdelen af alle gifte ægtepar på et tidspunkt vælger at gå hver til sidst. Det vil sige, at halvdelen af alle gifte ægtepar på et tidspunkt vælger at gå hver til sit. Der er mange grunde til, at folk vælger at blive skilt. Der er mange grunde til, at folk vælger at blive skilt. Her kommer en ordliste. En ordliste. Kernefamilie. En kernefamilie. Familieenhed. En familieenhed. Fællesskab, et fællesskab, et fællesskab. Afhængig, afhængig. Skiftevis, skiftevis. Skilsmisseprocent, en skilsmisseprocent. Tidspunkt, et tidspunkt. Vælger, vælger at vælge. Nærmer sig. Nærmer sig. Hver til sidst. At gå hver til sidst. Det var alt for i dag. Jeg siger tak og på gensyn.